Hej og velkommen til. I dag skal vi klare nogle nye challenges, som er kommet ud. Og der har ikke været på video med det i noget tid, fordi at sidste gang, der var det nytårsaftensdag, og at den gang før, der var det juleaftensdag, og der gad jeg ikke lige sidde og klare challenges, så nu klarer jeg off-cam på et andet tidspunkt. Men i dag, der skal vi... Destroy... Skal man... What? Er det ikke virkelig meget liv? Man skal smadre 3 motorbåde. Okay. Og så skal man... Blow up fish hole, still med explosive. Så skal man bruge båden, faktisk. Og så... Okay. Så det vil sige, hele søren kommer til den herovre. Hvilket... Okay. Jamen, det bliver nok meget spændende. Og så skal vi... headshots. 2 headshots. Okay, men det kommer vel lidt så stille. Ja. Yeah. Okay, men det er en lidt dårlig push, så det betyder måske, at der ikke lander så mange. Jeg tror også, mange vælger at gøre det her i Team Rumble. Men der kommer nok til at være nogen level. Okay. Så bare det, man skal bare lande på en... Jeg ved, der kan være en båd her. Der kan også være en båd... Hvor var det, man skulle gøre det henne? Skal vi Sweaty Sands eller Shark? Okay, så jeg skal måske tage et fiskeoutfit på. Hvis de næste challenge også har med fisk at gøre, så går vi lige skal have noget andet på. Men nu rocker vi lige den her. Ja, du får ikke de båd her, det kan jeg godt fortælle dig. Hvis det er dem, du gerne vil have. Hvad har han af pøven? Og den bliver du bange for. Fuck, det er meget liv. Kan du lade være? Ej, det er dumt der jo. Der er kun 20 med en pickaxe. Hvorfor gør den det? Sådan. Ja, okay. Jeg skulle lige se. Jeg troede lige, den ikke talte. Okay. Så har vi en. Går vi lige her på looter. For det er noget, der siger mig, der måske var en, der landte derovre af. Hvad er det der? Nu skal den lige være available. Ej, du skal lige ramme. Ram. Hallo. Den der. Det var en. Okay, der mangler vi 2 mere. Jeg skal helt ind, for jeg er bange for, at den ikke tæller. Det gider virkelig. Nu går vi herover, og så gør vi sådan der. Jeg prøver at ramme den der. Det kan godt have lidt tid. Fuck, man skal sikre meget over. Den der. På 2. Nej, lad være. Oh, der er sådan en person, der læser mig fuldstændig. Jeg er lige ved noget med en. Det må du kunne respektere. Hvor var det ikke? Der er en der, men den kan nok ikke nå. Lad være! Jeg er ved at klare challenge, de bitch! Den er alligevel næsten smadret, ham der. Oh fuck, han er for mig. Nej, en big shotgun. Det er ikke fedt. Når jeg har den her. Der er ikke match. Åh, det er fortjent. Kæmpe fortjent, synes jeg faktisk. Det synes jeg nok ikke, men det synes jeg. Huha! Fuck, så skal jeg herud igen. Jeg kan ikke nå det nu. Oh, der. Jo, der er der. Det var der. Please. Ram. Sådan. Okay. Så er vi good. Der er der ikke noget skjold, men vi har klaret de challenge. Nej, jeg skal lige smadre den her også. Hvordan det er. Så er vi done. Okay, skal vi. Okay, smadret. Men jeg fik klaret challenges. Jeg har lige at kigge min daily challenges også. Fuck dig, Fortnite. Altså, nu har jeg fået den der, hvor jeg skal ind og køre en tur ind i Party Royale. Hvilket... Okay. Ja, det er igen noget med fisk at gøre. Jeg skal have et andet skin på, kan jeg godt mærke. Signal the Coral Bodies 3. Og så skal jeg blå... Nå, kan man så også gøre det her? Okay, eller der. Men det behøver egentlig ikke at være både nu, tænker jeg. Jeg kan bare tage Nates med. Der behøver jeg ikke gå så meget efter både. Men jeg skal lige have et andet skin på, det kan jeg godt mærke. Det er en lortebus. I tager op. Jeg ved ikke, hvad det betyder, det der. Altså, jeg ved, der er det der horn her, et eller andet sted, som man kunne bruge sidste sæson. Eller sidste sæson igen, måske også. Jeg ved ikke, om der er noget med det, jeg gør. For det er der form for et signal. Ellers så ved jeg sgu ikke lige... Det finder vi ud af.
Han er fuld med en shotgun. Jeg kan ikke ramme. Jeg fik et headshot! Kæft, jeg er dårlig. Men, ej, jeg hedder Spreko. Og hvorfor en shotgun? Ja. Okay, det var 1 ud af 20 headshots, så det er en start, kan man se. Det er ikke en meget bedre boost, det der. Altså... Fanden var jeg skulle... Jeg skulle et eller andet i plæsen for nogle uger siden. Jeg tror, det var i forbindelse med... Skulle man challenge... Ja, man skulle finde et eller andet i plæsen i sidste uges challenges. Så jeg var inde i Team Rumble. Og ville lande i Pleasant. Så fik jeg sådan en bus, hvor man startede hernede, og de andre startede herop, og så gik den vej, og så den vej. Den bus, den fik jeg, og så tænkte jeg, så gik jeg ud, for jeg ville have en bedre bus. Jeg fik den samme bus 6 gange i træk. Jeg har bare dårlige busser, når kommer til challenges. Altså, jeg ved ikke hvorfor. Åh. Oh. Jeg skulle lige så brokke mig, at jeg havde fået en AK igen. Jeg holder kæft. Kan du lade være med det der? Chen. Er du en AI? Hvad er det, han ville herovre? Skal man gøre noget her? Nej. Jo, sig noget. Ah. Okay. Det er så også en. Nej, det er bare en musling. Så forstår... Tæller den der så ikke? Men det tæller ikke. Jamen så... Nej, vent lidt. Nu skal jeg lige have fundet nogle... Hallo, lad være. Der er noget her. Signal. Okay, så er de alle sammen her henad måske? Er det her så også... Nej, den er åben. Ja, spotted. Nice. Okay, så skal jeg... Ja. Yeah. Det med din ace der, det kunne jeg vel ikke nå i den her map så. Eller det her game. Nej, det er alle sammen udenfor. Jeg gerne headshots. Kom lige her. Jeg kan ikke se det ordentligt. Bruce. Ja, tak, der var en der. Og ej, det var ikke hvordan, der var lige lidt headshots. Angry dog. Okay. Men man kan lige så godt udnytte situationen. Når man ikke rammer så godt. Så tager man, hvad man kan få. Må jeg have en hvid, eller kan jeg bare ikke bruge mine øjne? Han er hvid, okay. Hvordan pushede han så mig? Hej! Nå. Der er noget bedre en shotgun, men igen, det er ikke en charge, så det er sådan lidt... I og dem der. Det er jo ikke dumt. Jeg kan lige poppe den der. Det er med at få det helt med. Jeg kommer ikke til at bruge rift-fisken alligevel, jo. Det er ikke sådan en lille zone her. Så smider vi dem. Okay. Jamen super. 25. Hedder Tex. Der er der flere. Ja, så. Vi skifter lidt her. Masser af liv. Wait, det fik ikke sat, eller hvad? Det er jo fedt. Nej, så fik... Ej, hvor er det ned mod at dø på det der. Jeg ville jo heal. Jeg tænkte, han er spiffet helt allerede. Så ville jeg lige ud. For så havde jeg sat en bouncer, sådan jeg ikke... Ej, oh my god. Ej, det er nederen det der. Nå, okay. Jeg skal smadre 7... Hvad fanden er det for en lorte challenge? Apropos nu, vi brokker os. Hvad fanden er det? 7 både. Hvor I tæller... Nej, wait a minute. Tæller kano og sådan noget så? Det skal jeg lige finde ud af. Ja, det bliver ikke meget klog på. Jeg satte... Vi prøver at lade en craggy. Kan man egentlig sætte en marker her? Nej, det kan man ikke. Ja. Ej, det er lidt frustreret over den måde at døde på det her. Jeg havde planlagt det hele. Sætter lige en bouncer. Så jeg ikke dør for damage. Og så går ud og... Ej, altså.
Jamen, så har den bare, jeg har haft en charge sammen, der var død noget før, og så har det ikke noget problem. Jeg var nede og skadet 22 med en lille attack. Altså, hvad... En SMG-skud skader jo, kan jo skade mere. Altså, man kan jo heller skade... Ja, altså, det giver bare ingen mening. Se om det... Om det er, de tæller. Det gør de. Okay. Det hjælper lidt på det. Så er det ikke så meget. Jeg lige den der imens. Og den der også. Jeg hader ting. Jeg fucking hader ting. Altså, den skader ingenting. Imens så fik jeg lige de der både frem. Jeg har ikke haft en charge nu, og det er virkelig sandt. Der er en charge! Hvis jeg ikke finder en charge i det game, så er det rigged. Altså, de piner mig. Det gør de virkelig. Så er det godt, at charge også nogle gange er dum, fordi den ikke altid gider at skyde. Men når man altså rammer med den, så gør det mere end 22 damage. Og nades. Og charge! Ja! Yeah! Du skal lade være med det der. Øp, det er min. Okay, så tager vi lige båden også, inden vi jagter ham der. Og så er man nade. Jamen, hvad er en våben? Så går vi til ham først. Se, damage. Det er lækkert. Love damage. Fuck, der er mange både her. Okay, det går bare, det har været bedre sted bare at lande. Jeg kan da springe et fiskehul mere i luften. Mangler vi et. Du kan godt glemme det. Jeg tager dig ikke. I hate you. Okay, vent, der er et fiskehul der. Den markerer vi lige. Desperate times. Hvis jeg nu kan snipe den. Og jeg skal få en dukter på. Det ser vel også som headshots derinde. Ja, kom tættere på. Kom herover. Det ser som headshots. Okay. Hallo. Headshots. Masser af headshots. Jeg kan skue tilbage. Næsten. Det er slet ikke galt der. Jeg er stadig skue i den der. Vi snakker ikke. Vi snakker aldrig om det her. Aldrig. Jeg er ikke lige at tabe CRS. Du bliver tabe CRS. Jeg kommer med mig over på det våben, der ikke var noget skud i, og... Ja. Men der er masser af headshot damage, eller headshots, ikke damage, bare headshots. Men videre med det her, som jeg prøvede på. Okay, den er derovre fiskehullet. Jeg kan ikke engang se den derfra, så jeg ved ikke, om det virker, det her. Going up! Hvis jeg bliver snipet nu, så er det rigtig akavet, men... Nej! Nej! Ingen til. Det skider sig mig nu. Jeg er lige midt i noget! Kan du ikke se det? Lad da være. Du skal være med at lade en knife, når du må. Ja, men jeg sagde, du skulle lade være. Ah, man altså. Det er disrespect. Det er disrespect, siger jeg bare. Har du så lade være? Er det en AI, der er ved at snipe? Er det en AI, det der? Er det en... Jeg tror, det er der. Hvorfor rammer de så godt, at man sniper? Det plejer de ikke kan. Ej, det er ikke en AI. Nevermind. Okay. Det var ikke en AI. Man bygger lidt for meget, men det... Stadig. Nej, nu gør jeg det igen. Nu lutter vi lige her mere. Kom med det så meget, det er. Nu kan jeg ikke stoppe. Den tæller heroppe, gør den ikke? Jo. Nej, ikke igen! Mate, jeg har lige vundet noget! Ej, men det er disrespect. Altså, hvad fanden er det her for noget? Okay, ramme. Jeg vil bare gerne have det fiskehund.
Oh my god, hvis jeg bare ikke var faldet ned to gange. Altså... en hat. Ej, man kan ikke sige, at jeg ikke prøvede. Jeg skulle bare lade den der to bred til at starte med. Så det jo været meget nemmere, så jeg ikke faldet ned to gange. Bare lige en opsummering af forrige spil. Ellers jeg skulle. Facing Rodberg. Nå, okay. Dem. Der kan vi lige tage en der. Det var en. Kæft, jeg er god. Men der er ikke flere fiskehuller, eller hvad? Er der fishing barrels? Det er der i hvert fald. Pep. Og pep. Den har puner også. To af puner. Det går jo lige skal sådan en med, faktisk. Men der er sgu et fiskehul. Åh, sådan. Den har gemt sig. Lige i rammen. Sådan. Wait, jeg skulle lige til at... Åh, det kunne rigtig galt. Jeg skulle lige så gå ind i den der. Jeg tager lige nogle headshots. Det er smart. Åh, flere headshots. Wait, hvor er du henne? Mate. Ikke skyde på ham der nu. Så er der headshots. Han er cracked. Kæft, jeg er hyggelig på den måde. Crack igen. Han er død. Ej, men jeg er hyggelig. Det er altså. Det... Så er der ham derovre, og så er der ham der. Okay. Jeg mener. Der er ingen, der er match til det her. Ja, du ser det heller ikke. Ja. Yeah. Jeg lukker lige ham. Og han er Mads. Hey, eller nu her. Det er unfair, du har hjælp frem der. Hvad er det for noget? Fuck. Så flækker jeg hovedet. Nej! Åh, oh, ja. Jamen, jeg er uheldig i dag, det er altså. Nå, jeg fik klaret... Det, ja, det var egentlig ikke så meget. Fordi jeg fik ikke alle de der, hvad hedder de? Barrels der. Så det er lidt ærgerligt. Nå, nej, åh, nej, åh, nej. Okay, jeg troede, det var sådan noget voldsomt noget igen her. Er det Line? Hvordan siger man det? At... Og oh, ISO. Mange tak. Ikke dårligt. Burde jeg lige... Jeg overvejer at bruge en af dem nu, men... Ah, det passer bare ikke så godt til det her fisketema. Det må også lige blive en anden dag. Hun er faktisk meget fin hende her. Hun er sådan en pay to lose skin, men jeg kan godt lide det. Jeg mener, hvad er hun? Ette Styles. Uden hat. Ja, okay. Og så ja, skal jeg så lige... Yep. Jeg havde noget af de her et-taller. Det kan jeg simpelthen ikke lide. Jeg må lige... tak. Mange tak. Jeg må lige skrive til ham lige med. Jeg skal bare fange fisk nu. Og destroy fishing barrels. Okay. Det burde vel til at have med at gøre. Ramte ikke. Hvad er det, jeg rammer? Er det stakittet foran? Sådan der. Tredje gang, lykkens gang. Okay. Hvor der vil der ellers være nogen? Der må være nogen hernede ved vandet eller sted. Ellers så heroppe ved ham fisken herovre. Hvad er det? Rocket League-bilen, den er sgu tilbage. Endnu en. Og vi tager lige en fiskestang med. Er du venlig? Ja, men du skal lige lade mig tage min fiskespot, okay? Jeg skal lige bruge den der. Den skal... Det var min! Så lad mig tage... Jamen, jeg var venlig først, men så må du lade mig tage mine fiskehuller. Jeg kunne ramme også. Det kunne være super. Jeg har stadig ingen shotgun. Hvad laver jeg? Kalkuleret. Nu kommer der sgu en mere. Ja, charge. Okay, det er en guld charge. Hun har fisket op, eller hvad hun har gjort. Kommer der en mere? Altså, hvad er det for noget?
Og prøv at fiske en skar op og en guldchart. Og en... Okay. Jamen hun mangler da ikke loot, kan man sige. Få en shotgun. Der var den første fisk! Sniper. Og endnu en der. Nu kan jeg lige fiske lidt videre. Please sælge for en riftfisk eller noget. Det var så lækker nok. Ask and you shall receive. Thank you very much. Så er der fandme headshots. Igen, de tæller der på dem, gør de ikke? Nu er helt sjov. Eller om det kun er de AI's, de tæller på. Det kan faktisk godt være, at det kun er AI's, de tæller på, og ikke dem der. Lad da være med det der. Ja, det er måske bare ikke lige min dag med shotguns. Hvad fanden hedder han, er han smadret om? Nå. Altså, det er jo ærgerligt, det er det. Men sådan er det. Det er ikke det, det handler om i dag. Det handler om, at vi skal have noget, få noget XP. Ej, jeg har fået en masse ting her. Og det er for style og... Ah, okay. Okay, så jeg har fået den her, som... Ja, super. Og Lexa er en anden style til hende. Er det ikke... Hvordan fanden ser hun normalt ud? Er det ikke sådan her? Det er måske nogle farver, der er anderledes. Det kan jeg ikke lige se. Den, det er da vel den samme som den der. Ja, det er okay, det viser dem to gange. Okay, okay. Det går jo også med den her, kan jeg se. Og så har jeg fået et wrap, som faktisk det er meget pænt. Så... Ja, den er lige så vist igen, og det samme med den der. Okay. Fair nok. Så dem fjerner vi lige her igen. Så, nå, okay, okay, det er kun den der, der lyser op. Okay, super. Ja, yeah, sådan er det. To rigtig flotte andenpladser, hvis jeg selv skulle sige det. Og en masse XP. Næsten 90, så der er ikke langt til level 100, og det er jo faktisk meget lækkert. Vi er kun en... Men jeg kan være uge ved. Det må være uge... 5 eller 6, tror jeg. Næh, jeg ved ikke helt. Det går så lige meget. Men tak fordi I er med på den her video. Hvis du kunne lide den, giv den meget gerne et like og abonner på kanalen, hvis du kan så pris på. Og så må vi bare have en rigtig god dag. Ja, det er nok igen at sige. Så, hej!